Andrea, nu skal Chelsea tage imod Napoli i Champions League, og du mener stadigvæk ikke, at Napoli har noget at frygte? Nej, italienske mænd kan ikke frygte et hold med binavn. Per favore, mamma mia! Andrea, hvor gammel er du? 37. Og du bor stadig hjemme, ikke? Ja. Så tror jeg, hvis det står 1-1 i kampen om mandigheden, hvad tror du kampen bliver? Opret din konto på unibet.dk i dag og få adgang til de høje odds og Danmarks bedste livebetting.